Go. Ok. Advino. Advino, mano. Jetzt haben wir die Null, haben wir. Weg den. Gönn du auch, was du willst, wie? Advino. So, ist der Vi har jo ikke lige fundet, hvad jeg skulle gøre, om jeg bare skulle have ham med ind til selv. Vi er tilbage på vores bane, jo, altså, jeg kunne ikke lige finde ud af det. Altså, det var meget sjovt, at du lige skal have det var det. Ah, sgu fint nok. Ej, det er fint nok, hvor der er mig, det er fint nok. Det er dårligt, at du skal have det ud til at se. Fint nok. For helvede, mand.